Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Hej. Nå, i dag skal vi lave sådan en video, hvor vi er sådan en mega uartig klasse, og Emma hun er skolelærer, og jeg er barn. Ja. Lille guitar. Nu går jeg spille af. Okay. Hvad har vi i dag? Du skal spørge. Det er tirsdag. Det er... Stop, det er tirsdag. Vi vil ikke starte dårligt ud i dag. Du får allerede en rød snegl. Ikke meget uanpattig. Okay, hvad har vi i den første time? Vi har... Ud for døren. Ud for døren. Ud for døren. Første time. Matematik. Musik. Anden time. Matematik. Jeg er så lækker. Oh yeah. Hej. Ud. Matematik. Hej alle sammen og vel... nej. Hej alle sammen. Det var det for den her video. Sådan er en lidt fræk klasse. De voksne, de må jo bare leve med det. Mine.